Der er gang i KG. Jeg ved det ikke. VM, du. Så skal du bare dækkes til noget. Bare lige ud, ja. Så står jeg og kigger 20 på en måde der. Der er så mange! Jeg er rigtig film løbet af ham. Ja, ja. Han har bare holdt i noget tyksag. Du skulle dumme kommer ikke så her. Nej. Ej, det er også ikke nede det heroppe. Du må nok der nok også. Der skal en løbning. Og der var skurken igen. Det var så alle forsøg nu. Ja, vi så en besøgske det. Cabriolet. Nede sunket. Ja, den er der, vel? Det er skd-model lav. Det er mave. Ja, jeg har ikke været med til det. Det er skyldigt, de står derovre. Kun med sum virker. Der var den grumme. Jeg har ikke set noget. Se, nu kan jeg godt være med. Det er de andre, der har gjort det. Jeg kender ikke noget til noget. Ja, så. Jeg vil ikke rigtig udtale mig om det her. Er det godt? Nej, jeg er nede over. Go! Mere fart på jer. Two. Det er vinderholdet, du har her. Vi har lige vundet kampen. Har I lige vundet kampen? Ja, 2 timers kampen, vi lige har haft. Vi er vand. Som til vanligt. Det er de hårde drenge, der står her. Det er verdens mest ynkelige flok vatpikke, der står her lige over i. Jalla. Ja. Det var slet ikke tid til det, du skal lave mad. Er det mig, der er latif i dag? Sammen med Ritter? Jeg skulle have haft kongen. Hvad er menuen i dag? Menuen, det står på kalkun, gryde med
Med og sovs. Og sovs. Er du udsløjet, siger du? Det maler min nok. Hvad smager du? Kunst. Jeg kan også. Og du kan også, mener jeg. Har du banket dem? Du kan bare sætte ud på vejen. Kom, Møller! Jeg vil få noget ro! Hvad fanden er det for en antik mand, der kommer der? Kyngo! Åh, bælse. Vand, det koger. Tag nogle koge. Jeg bliver aldrig mere nogensinde skal slutte ihjel. Men du skal se, vi skal drikke nu hele min hand. Værsgo, drik. Hvad vil vinde? Der bliver ikke nogen konkurrence her. Du kan ikke vinde nu, hvis du... Hvad har vi så CNN? Altid på brandpunktet. Hæft, det er stærkt nu. Røg! Ja. Nå, må gå ned til, vi kan hjælpe. Okay, skovbrand, det der går du ikke komme på restationen. Kør igen. Ja, vi skal lige tage fat i ring. Det tager os fat til, så nu har den sprøjt det. Ja, men der er også her, og det kan sagtens det fat. Hvor er I nu? Pisse der. Det er en, der ikke føler. Det er jo her. Ja, jeg tror det nok, at jeg skal være reddet til at gå ud nordøst.
Godt sætte ind i det. Sidder fast. Ja. Ja. Jeg har smidt mit maskingevær, kom. Så deles vi varmt ild. Hvad? Hvad så, Holmus? Du har hus på ryggen. Superman-briller på. Det var også med. Jamen er det. Så ligger Rose nede i byen. Morgen, Kongo. Jeopardy's nytårsspecial. Og er der andre, der har bud på det? Yes. Hvad er farligt venskab? Ja, det er nemlig rigtigt. Stakkels Line. Jens Indgaard. Den er kiggetøj. Ja. Det er det. Læser I ikke Bindesjøen? Er jeg med i det her? Lørdag 19.25 på TV2. Ja. Så kan Take That fans godt starte nedtællingen. Det er om 6 kvarter. Altså Morten, er du frisk? Scenen fra Wembley-koncerten sidste år. Det er godt nok. Han opfylder ønsker fra seerne og også fra sine egne. For sådan er det i puls. Altså Martin, er du også frisk? Selvfølgelig, jeg er frisk. Og bror. Hun er sgu ikke her, du. Der står, jeg synes det er et skidegodt program, du har, men det kunne godt være, der kunne godt være nogle flere piger med. Og det har jeg så i dag forsøgt at... Der er kun tilbage. Ja, for eksempel den her, synes jeg lidt til den. Har vi tømt hele rygsækken, Kongo? Piger her, synes jeg. Den skal tømmes. Helt og hånd. Piger og en pornoblad har også fået tilsendt, og så altså den her friskort. Og Gud var givet. Der skal være flere piger med, men jeg vil også blive enormt glad, hvis du vil spille Smashing Pumpkins med Bullet and Butterfly Wings. Det er fra Martin Brau i Stockholm. Og ved du hvad, Martin? Du ved. Nå, gul er der. Skal noget, kan noget være det. Det kan vi tage. Halvanden liter cola lige nu. Det var godt på 100 km, så 100 kilo. Ja. Det bliver rimelig koldt. Dag 3. Det er rigtig ferie. Vi skal holde øje med vejen. Prøv at se her på kortet. Statshemmeligheder. Statshemmeligheder. Der er bare en for at se. Det er på Norge, sådan her. Det er den der lange helvedesvej, der gik i går. Den der. Og så den der. Den der. Det er helt skært. Jo, det lå
hen. Og jeg tror, den der bolle der, det derude, det er den plads der. Den er 10-3. Det er Chris herinde. Hvad? Er det Chris? Chris Ryan. Han er ikke så meget for det her lort her. Han kan lidt sand. Sneen her okay. En skov her. Det er noget pis. Noget pis. Kan jeg lige pakke stummen her. Jeg havde faktisk tænkt på at foregående til den første dag. Men jeg tænkte, nej, jeg kunne ikke gøre det over for mig. Så det her, det husker jeg, bogen, der er nok sådan et der. Der er stivfrossen sokker her. Jeg kunne ikke med det, ikke? Sådan. Så er han klar. Det er godt. 7,7 grader fra manden motor til på sit uge. Det er ikke dårligt. Og det er minus. Det er for mig at sige. Og superbrillerne, de er stadig på. De er frosset fast. Jeg kan ikke anden dårlig dag, ja. Det er han har 200 år, ja. Og det er lort. Skal du zoome ind? Skal du zoome ind på en lort? Nej. Nå. Når en vand skal, så skal han. Når en vand skal, så skal han. Jeg kan ikke huske noget med Andy McNabb skrev, at han så sked. Nej. Så hold mod stur. Jeg er glad for, at jeg skrev BSO. Vi kommer ind i det. Lydetrukket. Bravo, 2, 10. Ej, vi har sgu også haft pænt fart på. Ja, det var sådan. Nej. Meget kun lidt langt så kommer ned til Vejle, Røde Vejle, sgu lige over. Så det var, hvor vi gik over marken fra Ekodagen. Ja, så skal vi sgu også der ned, og jeg så ud 1000 uger over en mark. Ja, det er ikke noget. Der er også faktisk meget. Ja, der er også. Vi skal prøv lige her. Hallo. Vi kan se, der er altså ikke på børnene derhjemme. Det er 7,5 grader godt. Vi skider alligevel. Vi er bare nødt til at skide ind. Vi må ikke skide på vejen, Det er fint grønt dernede. så det ikke kan fryse. Så kan vi falde i den, når vi starter. Det er bare med 2 kilometer. Det er så stille, det var så koldt. Det er bedst, lave de der. You were so funny the last time I saw your show on TV. I laughed so much. I Nå, thought til I Røde was Vej. going to give birth to a 28 inches Philips television with Nicky stereo and text TV. Jeg synes, det er meget sjovt, det her. Så jeg har sådan valgt at ringe til ham. Jeg skal høre Vi skal gå, ikke? Vi får gå det. Så er det bare varmere. Og hjælp. You write to me that you live in Horsens. Where are you from, Rich? London. London? Where in London? Der er 8 kilometer igen på dig. North. Det er 2 timers walking. So what the fuck are you Lige doing in slukket af Horsens? på hunde. Og hvad er det? Of course. Chris is going with Andy McNabb. Yeah, I know. With my cover name. But I mean, This is nobody legs. wants to do that. And we are lost to zero. We are holding down in the Red Cross.
Pop. Jeg vil lige zoome ind på turbrillerne, det er der. Det er det her. Det er mit night sight. Kommer du ikke hen til Chris med Porsche? Ja. Jeg kommer hen til Chris med Porsche. Vi skal lige høre. Ja, det er der snørbord, det Pop, pop, pop. Post. Jeg er så meget tænkt. Vi stod ved for hunde. Vi har ligget ude her, det har været 7,5 grader frost. Det var 8 grader. Og det er pisse sne. 6-3, this is 1-3 over. Det er hurtigt. Prøv at se her. Normalt når det er uge, så var det grader. Det var omkring 30 grader. Var der ikke noget? Og den er nede på 9,6. Og det er kun af, at jeg har en hånd. Vi skal på rækken herfra. Jamen, det kan vi jo. Prøv lige at hænge det op der. Skal du med? Prøv at give mig en. Skal du med, Bim? Skal jeg med? Giv mig kameraet. Det er fint. Er det holde med den, eller hvad? Ja, det er altså automatik, det der pænt. Det er ikke sugen. Er det det? Dernede kommer hundene på et tidspunkt. Vi er stukket af fra dem. De nåede ikke at finde os. Her er Bimse, vores lille springesmand. Så kan han godt lige få springstof. Han er armemand nu. Og her er Morten, det er vores æsel. Og her er Gelle, det er vores ankelbedre. Og hvor er du henne? Hold, jeg kan ikke se dig. Og der er det, du slørede. Kunne jeg ikke se dig. Det er vores sanitetsmand. Der var han igen, vores kære springesmand. Hvem har vi her? Har vi Spider 1 på en vej. Vi er ikke gået vildt endnu. Ja, vi har ikke gået i nogen alarmminer. Alarm plus. Nej, vi har faktisk ikke gået ind i noget som helst. Det er kun Jens Peter Kofod, premierløjtnant, næstkommanderende overklaring af AMF, som går ind i sådan noget amatørfis. Men det kan han lære af. Han vil ikke lytte til os andre. Amatørlæser, mand. Tom Tandkros. Ja, Tom Tandkros. Er det ham, der styrer opklaringen? Ja, det siger han selv. Han har aldrig lavet noget nu. Wow. Han er der lander. Tom Tandkros. Det var faktisk meget god. Det var, hvad han siger. Men vi har det godt med hinanden. Ja, der er kun 24 timer igen. Ja. Så vidt jeg kan se. Så skal vi hjem til kone og høre på hende råbe og skrige igen. Ubehageligt. Ja. Det er i hvert fald synd på Hoftholm nu. Ja. Det er synd på Holm i hvert fald. Han siger, hun gider ikke ligge. Hun gider ikke lave mad. Hun gider ikke vaske op. Han har spurgt meget, hvordan man behandler konen. Så jeg har sagt, jamen gør ligesom mig. Jeg kommer hjem, ligger mig på sofaen. Så spørger Jette, hvad vil du have først? Mad eller sutte? Så siger hun så. Det er bare, når jeg vil sammen nogle år, så skal du bare se. Du må finde ud af, hvad du vil have kroner og øre. Skal der have en sutter før, eller? Ja, og det der, det skal... Har du pakket pæden ind i et stykke plastik, så den smager godt, når hun kommer hjem? Ja, hun får lige lidt, hun kan smage det. Så når du går i bad, så er der en badehætte rundt om pæsten. Så smager den af noget. Det er ikke afsløret, at jeg ligger herinde. Jeg skal få det mig så. Det er en værd på trøjvand, det gør. Så det gør det. Hvad så, Holmus? Det er 4. Og vi er nu kommet ind i patruljeværså. Der er ikke langt til Syrien nu. Nej. Små 20-30 km, vil jeg tro. Vi venter på vores Chinook. Kommer og pilker os op. Og hvad? Det er den og... Lægen. Du kan ikke sende koker, så det er ikke til det der. Det er også lægen, ikke? Hva? Det er også dejligt læge. Det kan være en hjemmeværende. Vi kan sætte og køre en kampvogn op her. Lige foran kamera. Ja. Du. 6-3, 6-3, this is 1-3 over. Six three, this is 1-3 over. Name? 6-3, this is Bravo 20.
Lige op. Det kan jeg heller ikke. Holder ikke hånden for ligesom. Det er mig, der stille af film. Her foran her. Det der krasser og det der hvidt her, det er frost på vores soveposer. Det er bare lige en sekunde, vi tror ikke hos noget kommer ind. Det er lige et bevis til Jette. Ja. Går over til hendes mand, han sidder herovre. Kigger kort. Sammen med Gelle. Morten lægger med min poncholiner. Sådan er det hver yngste mand. Ja. Hun baglever. Går vi derover til Bimse, han ligger herovre. Der er lige en traktor. Bimse, hvor er Bimse? Det er Bimse. Hej Bimse. Nej, dem der vi har slået ihjel, de står derovre. Er dem derovre? Så Bimse. Hej. Hallo. Hørte du lige afledet gebøv? Jeg tror, jeg har siddet og stået så. Passer hjemme det? Hvad laver han, mand? Den store idiot, mand. Kogle. Hvor kommer døren? Nå, skal der have Jeg synes presset. For helvede. Det er de sidste 6 timer. Der er det ikke rigtig givet. Der var en lille med hoppe ud af hovedet på ham. Det var en jalle, jo. Var det en perker? Ja. På med drenge. Hvad så Holmud? De er stadigvæk med? Skal vi hjem og have en halv måned med fritter? Hvad ritter? Skal vi have en halv mækker eller to? Morten skal ikke have noget. Han får ikke noget at æde noget, kom ind. Du kan ikke lov på kafeteriet noget som helst. Du er ikke opført ordentligt. Så er det sgu slut. Jamen, kom på. Jeg stod lige derovre, jeg så der en, der sagde... Ja. Det lige en af dem i det, det er farmasøger. Hvor er min skyder? Det står der overfor. Det er det, der blev ved med skydeskylden. Det er heldigt, de der gedin, den sparring til, vi kører ind i. Vi er jo inde i sparring til, hvor det er. Ja. Det er med trykker, det er skåret. Og ikke idiot. Det ser det korte lys på. Det går hans foran med de her små bånd. Ja, jeg har ikke set skidt. Så han foran bilen. Og for at sige, kunne vi ikke huske skoven, sparken her ikke engang måske. Vi er hjemme værste idioter, da vi er flammer med, at prøver her i højre del af målet. Eller i ansvarsområdet. 300. Og cirka 380 i venstre. Vent lige med ladet det. Nej, videokameraen med. Kan du lige trykke på start? Skal vi starte? Nej, den kører det ud. Skudcover! Ja, fang et. Underkant. Godt, Bimse væk, og så Lasse Mogen. På højre side af tatten, den kommer tilbage, og så sigter jeg lige først midt i mål. Midt i målet! Vi er opmærksom på din nej, det er derfor, jeg ikke er ramt, jo. Jeg lader mig over, den godt sådan. Det kommer over nu,
god, Bens, den gik. Nu fik du lysår. Det er noget. Hvad fanden laver du? Du bløder helt vildt. Ja, den gik lysår. Den er I så også på gangen. Må du ikke tage noget plads ned i kassen? Martial! Du har traf. Lidt underkendt målet. Ja. Yes. Så også sikkert. Lidt længere tilbage. Længere tilbage. Sådan, eller raketten tilbage, ikke? Mod over skulderen. Sådan, ja. Ja. Afstikker du? Ja, jeg tror meget lidt lige. Det er fint. Lidt længere tilbage. Sådan der. Hvad skyde? Ja. var 200 meter, den her. Ja. Ja. Ja, du ligger godt til skyde. Ja. Det er fedt, mand. Jeg var næsten ikke over. Ja. Jeg ved sgu da ikke, hvad fanden går der galt her? Ja, det var ikke til at se over for mig, at det er frøs mig op. Du kan godt se det. Det går altså. Dang! Hvad fanden går der galt? Hvorfor går den? Er den helt hvid? Den er helt hvid, hvorfor gør den det? Filmer ikke op i luften? Nej. Er der ikke noget batteri måske? Jo, det gør. Du filmer op i luften, mand. For helvede, fordi den her var skæv. Nej. Hør igen, det! Du skal filme ud på målet, vel? Vores mand. Jønne. Det tekniske geni. Jønne. Ude på målet.
Nu! Ja, 5. Ikke? Prøv lige at løbe i den næste gang. Ja. Nej, det er sådan bare instinktivt. Det er meget kort, ikke? Lidt kortere. Ja. Ja. Nej, det er nok ikke. Skal de mod en rimelig stor måge. Ja. Ja, 6 nu. Hva? Han kunne bare være her. Ja. Hallo? Ingen arme, ingen krop. Der har vi den ansvarlige. Kan du ikke tårer hos mig? Nej, det er sådan lige der. Jeg skal lige tage den her billede af ham, der står på siden. Nå, skal det være en gang? Nu skal der samle lidt overfald. Hva? Ja, der samler der simpelthen for en år. Hvad så hovedet? Det der, det skal ikke vises til nogen. Det er sådan her, det er der. Det er også skudt ud, det her jeg har ude. Ja, det er efterhånden, det er ikke efterhånden. Vi er sådan her. Ja, jeg har ikke kendt den der lidt. Nu er der ovenpå. Nej, så ser du den her, ikke her. Og så holder den sådan her. Nå. Klar? Jo. Ja. Klar. Skyd! Jeg ramte ingen skid. Der er ikke skive endnu, mand. Spiller ikke, mand. Det er sgu dejligt at lave. Ja. Jeg hører ikke lyden. Ja, det må ikke holde stille, Per. Nej, det skal du også starte. Og man kunne blive herovre. Ja, det skal du røre. Ja, det må nok godt. Nej. Jo, men du rejser ikke. Du må blive herovre. Det må holde herovre. Det gælder du selv. Og flere hænder. Flere du har dig selv. Ja, jeg ruller dig stille og roligt, mand. Har du brugt hænder, mand? Du rører det hele det her. Nej, det er jo. Og så er den bagpå. Nej, Johnny. Det må du da ikke. Hvad står til, Johnny? Så er der fejl, mand. Det kan ikke være rigtigt. Nej. Nej, jeg ramte ikke. Hvorfor gik du over det?
Nå, du gør det så fint. Det var jeg ikke klar over. Hvad er det for? Du har sparet dit hjemme første gang. Sidste nok. Det var lidt for sjov, kom til boksen. Det var så videre. Der var vi ikke engang med alligevel. Der kunne vi ikke se det alligevel. Skal vi se den her gang? Hvem så? Skal vi se den her gang? Vi skynder videre. Jamen, vi ligger bare lige over på den anden side. Ja, lige før, så vi bare kan dreje ind. Ligger sikkert. Bare sig.
lige op i krydset, der ligger der. Ja, lige var. Det er nemmere at køre foran en ting. Det er nemmere at køre foran en ting derude. Du vender ind. Ja, nu er vi knælet. Ej, dernede. Hvad køber det? Er sjovt af mig? Det var godt, ikke? Det er min gunner. Spiller. Han er sej, han er. Er den det? Kraftigt med hår. Jeg er jo ikke på at skudt noget i dag. Hvad med en nat? Kan du filme en nat også? Ja. Hvor er du fra nu? Jeg går derovre ind til ligger deroppe i det er alarmering. Jeg er forsvaret, så ligger alle jo i deres huller, så der er ikke nogen, der rundt. Det er godt kigge, hvad det At that area from the north over. Så skal der lyttes på nettet her, Bente. Ja. Og det er på engelsk. Hvad for noget? Ikke det? Fire, vent lidt med at køre. Kan vi se mere af skoven derfra? Modtaget. Og 1, her er 3. Du må iværksætte nordvest om. Og gå kryds 4 ind i Simle. Meld til mig, når du har lavet. Tak. Leine 21-1. Den går der omkring den hvide vej. Op til ligge ukendt størrelse i Bænke. Vi er også nede i kømpet, og vi har trukket os, ikke? Hvis du filmer det op, så kan du se, der går min overtøj. Ja, Obo.
oberst. Jeg er godt klar over, at du sætter meget stor lid til mig, men jeg ved ikke, om jeg kan snige mig sammen i det blå, da mine gunner ikke har våddragt med. Det er modtaget, oberst. Jeg vil gøre, hvad jeg kan for at redde din verden. Modtaget du. Morten, jeg tror af. Du skal frem af svømme. Giv derude. Giv! Det er den sø, vi skulle have svømme i, Morten. Ja, har det. Kom. Det er ting, han holder på en høj, så vi kan blive filmet. Hvad er det for en latterlig gunner? Han er den eneste gunner, der er fint mig. Han er den eneste gunner i verden, som kan have bunkerfejl og skarpe. Så være overrasket. Nu har han aldrig kunne skyde det, hvis det fik ham til gunner. Der er altid været bunkerfejl, det er klart, når han ikke får det. Kører, så skal det skyde. Hold den. Han er ny mand. Har på nye briller. Han har fået nye briller, ja. Det er delingsvenlig. Så ikke for mig igen. Nu. Ja, ja. Det er så Benjamin. Delings Benjamin. Manden, der står bag kameraet, det er Smiley. Det vil sige, jeg får lige vist den op på kameraet. Jeg skal lige reklamere for den. Skal jeg ikke finde dig, Benjamin? Jeg kunne prøve at filme. Jeg filmer nu. Filmer den nu? Det var han. Hvad så, Benjamin? Har du det godt? Ja, jeg har det rigtig godt. Nej. Det er to. Skal være der i Zoom også? Det er nu. Rimelig ned på os to, nu har vi spist 3 chokolader. Hey, kammermand! Kammermand! Og her har I en utrolig forvirret specielt. Det har vi også minus 13, minus 2. Hey, der kører en GD! Der kører en GD! Der var han det. Så fik vi ham til at kigge op. Film her. Det her er mit fjerde stykke chokolade. Det her er mit. Her sidder din gunner og din kører og spiser. Hvor er det henne? Det er 4 chokolade. Her. Her. Det er mit 4 chokolade. Hvor er det henne? Det er mit 4. Det er også for de sidste 5 rationer. Det er skov. Og pakke, ja. Og pakke. Det kan være nogle nye, eller hvad der er noget. Som brandsko. Der er ingen forstater, det er over kilometer helt under. Så var det 20 måneder, og ikke bare helt til noget. Jeg er glad for, at jeg er sammen med Knud og noget med mig tæt på. Hvor en 20 stykker? Det er under. Ja, der er ikke en der så faktisk, hvor det tæt på. Nej, det er godt i natten, når man var han brækker lort, man. Det er meget, så lige fra luften over i det. Det er med de overstader, man har bag det. Der er 6 mange snorker, man. Meget fyr. Ja, det er også det. Jeg kan ikke forstå, at stadigvæk er gift. Der er noget ikke. Han må da ligge på tændet i kælderen. Ja, han selvfølgelig kommer ikke. Sådan er det. Du. Det er jo konkurrence. Ja, men du blev også helt ud, Mads. Det var også irriterende. Gammel støj, man. Sad i bilen der. Eller lastbil. Ja, det er separat, jo. Det kan jeg så godt tåle. Han filmer. Han filmer. Bare vand at koge, så vi kommer til. Vi skal ud og sejle. Ja, vi skal. Når vi har iværksat noget hernede, at den skal lægges ud som sted i havn. Når der sker noget hernede i løbet af i morgen, så søger den igennem byen, herude et eller andet sted, ligger sig og kapitulerer i det rum, vi skal ud i morgen. Dem, som tager sig af Åling, det er som sagt Per og Ole.
selv kalven går i dybden og bliver derude. Resterende iværksætter kampstilling omkring gården her, som vi er ved her. Der er en ultimativ indrensningssted her. Og der er det den hvide vej. Bare lige nu den pakket ind. Altså en nordkæk. Så tager den ud og så låser i. Ja, det står her igen. Yes. Altså Olle, det er ude at svømme. Som jeg altid har sagt, jeg er ligeglad, at alle andre folk siger, de to siger. Hvad? De min heldige, de to. Jeg er ligeglad med andre folk. Det gør vi ikke for operationen. Men Morten, vi har fået Jan Lette til en ekstra bådbræt med, så du kan godt nå at komme med. Nej, tak. Jeg er ligeglad med alle andre folk siger. Ja, så skal du filme ud ved det korte. Jeg skal kopiere det bånd der. Jeg vil altså gerne se Ole i bådbræt. Det vil jeg ikke. Jeg får røde strømmen på dig. Så smider du ud. Ja, han er rigtig god den der. Der vidste jeg sgu da ikke noget ved. Men det gjorde jeg, for så spurgte han, om jeg havde ringet til ham. Men det har jeg sgu ikke. Det er lige kan have ringet den der. Det er meget. Kan du prøve lige så let på? Jeg skal se, hvad jeg skal lige få den ud af en lille bøk. Det er også nok her. Så er det lige tæt. Så var vi altså Klar til at køre det der tipskørsler der. Jeg kunne blive med ægget, den kører her. Det var ikke det nok noget. Du må ikke tage det. Det er ikke selv. Det er eneste ikke, man skal gøre i typisk skole. Ja. Hvor skal man være typisk skole? Hvad? Nej, men vi kan lukke den, vi kører ned til broen. Første gang. Vi kan bare lukke det bag langt væk. Og i sekven var de så være sikre lige, om du har ikke noget andet end kryds 4. Ja, hørt. Det er korrekt. Resten er samlet på 9. Rigtigt mod den død.
Det er bare på valgfind. Hvad nu? Ja. Ja. Ja, Friis er frem med kameraet. Ja. Og Friis han er sløret frem med kameraet. Det er det eneste kiloer, der var sløret til kilomøde. Hvad? Det er det eneste kiloer, der var sløret til kilomøde. Det er alle de andre, der stod lidt mere kort på. Nej, klør. Jeg stod lidt der på, at alle kosten er... Det var Friis. Ja, der er så nok den der. Der er mere rugbrød, eller sager. Hva? Så skal vi ikke ligge åben. Og kan du ikke stange mig tænder? Nej, det tænder. Det. Det er hjemme, man står. Du lige kom ind, ja. Det var nok 10 eller sådan noget, og der var 3 for at løbe efter dem. Kalle og Kjelle og Bente, hvor det var. Og de løb simpelthen bare der. Så fik jeg fat i ham. Det var dem, der var der. Det var også. Ja. Det er en oliepanden konkurrerer her. Sådan med læse, ikke? Vi skal lige føre det for chefen. Det fælder for chefen. Ja, banke, ikke? Når du kommer, ellers sidder jeg. Godt se, Kaller, der er forskel på folk. Hvad tænker du på? Nu er vi at smørse banke. Åh, mand. Det er gode bolle. Ja, nu kom det frem. Har du godt på en nu? Det er vel ikke. Det er ikke springe mere. Det er fint, at kende det. Nu skal der kakao. Jo. Nå, okay da. Hvorfor vil du ikke sammen? Har du ikke ud på noget? Jo. Vi har faktisk, så har jeg en idé, så kan vi jo få Per Hansen til at fortælle sin historie. Så bliver jeg fri for at bruge stemme på det. Det kan jeg godt. Der var en morgen, hvor vi skulle afsted. Vi havde rimelig travlt. Og det var kun 4 vogne, der skulle afsted. Morten mente så ikke, at han skulle stå op, fordi de andre ikke skulle stå op. Og så fik vi kaldt på ham 7-8 gange. Så til sidst gik det op for ham. Holm og mig, vi kunne ikke vente længere. Så stod han op. Vi kom frem med ned af næppen. Det var først efter en times tid eller 2, da han begyndte at komme til sig selv, Morten. Han sagde, jamen jeg regnede da ikke med, at vi skulle køre, for de andre ville ikke stå op. Jeg kan ikke fortælle en anden god historie om Per, men han kan bedre fortælle den selv. Den handler om noget med en bog, eller noget med Ole, der er ved at drukne og sådan noget. Det var godt, fordi at det divisionschefen roste Valter til skyderne, fordi at vi har gjort det. Og operationen er klassificeret, så den kan jeg ikke sige. Jeg kan ikke vise den medalje, jeg har fået for det. Det kan jeg godt tage nu til skyde efter, det ved jeg ikke. Det er også sindssygt, at vi kan brænde det bånd. Men der er noget andet, han kan vise. Jeg skal lige have en halv time på mig. Hvis vi kører ud her og finder nogle skinner herude, så kan vi vise de nye biler, vi har på byen. Ja, det kan Holm, han kan lige fortælle om, hvad det S-tog er. Her ser du det S-tog. S-tog, hvad fanden er det for noget? Det ser jeg ikke. Det er utroligt, at hver gang du skal filme mig, så kommer du hen omkring 4 vogner. Så sværmer du op. Ja, der er S-tog. Er det fordi, du tror, at guldkornene kommer? Nej. Der kommer et S-tog. Jeg tror heller ikke det. Vi snakker lidt.
Sagde goddag. Nu må den gå. Det er pissekoldt. Hvad er bolden? Nej, tak. Jeg vil gå i min stilling igen. Hygge? Vi ligger her i stilling med din pizza-kanon. Kanon. Så har vi Bongo og Gelle. Har du fået varme, Gelle? Gelle, han er halvsyg. Ja. Til højre for dig, der har vi Morten, der øver sig på pop. Nej, pop. Morten, se det her. 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Den har skulle før. Ja. 6 kampvogne er observeret 5.000 US for os. Er det det? 6 kampvogne. 6 kampvogne. Pop. Han prøver at træne i den der box. Hallo? Ja. Pop. Lad os gå ud og se en bred til. Pop. Box. Ja, jeg har da ikke idé om puls og torsdag. Jo. Pop. Det er altså til at være den helt store sprøjsvært. Eller studievært. Det vi kan filme jo. Vi ser da hverdag. Ja. Men nu ser jeg koncentrere mig dig, når du skal dreje til højre. Ja, det bliver det. Det er mig, der kan koncentrere. Til højre. Til højre? Jeg sagde til højre for helvede. Jeg kørte der til højre for helvede, var. Du vil tage de penge for bordet? Ja, du vil tage de penge, var. Og kan tjene en kroner, var. Så, ham sæk, det er ikke. Per, har du fået din hånd som Mortens begrænsning? Højre begrænsning, oplagstregning, det er venstre begrænsning, oplagstregning. Hånden begrænsning. Vi lå med 3 uger på 10 meter. Ja. Har du ikke tid? Nej. Skide god kender. Okay. Men det er meget koldt. Det er rigtig pingelingkoldt. Har du øje på nogen noget? Kom nu, Pelse. Eller Per. Hop. Vi spiller. Det er en sjov her. Hvor? Også den her 4-vogn. Den gik der kunne tage det fra. Tænk på uden Det er Peter Arendt fra CNN. Sidste gang han var i Kuwait, Irak og Libanon. Og nu ligger han bare på Lars Tønskidets mark. Nord på Friesland. 500 meter derude af. Hvad så? Hvad så, knaller tørt? Ja, ude. Er det helt død? Hvad? Hvad? Skød for Britt.
Hvad er det? Hey, Hej du. Goddag. så later vi sgu. Det er frygt, at de går på, at de sidder op her, så kommer de møde rundt til den næste time. Nå, ja. Og vi får fat på en bord, og så åbner vi der, for det bare ind til farve. Der bliver de selvfølgelig ned på randen, men lige rød. Ja. Ja, ret op. Ja, det er fint. Ja, stop bare det. Er det stiv, som begynder at komme, så... Nej, lad ham bare... Lad nu det gode billede af ham der. Du skal da dumme, Ole. Jeg er vant til at dømme med sidespejlet. Jeg er ikke vant til at kigge bagefter. Nej, er der ikke noget med, at man skal kigge over højre eller venstre side? Der skal der masser af plads. Det kan vi jo prøve lige om lidt. Og vi så skal tage brøndpunkt ind først. Prøve at få læsen af. Der er ikke sted, vi kan sætte på hovedet.